Mit navn er Daniel Lucuno, og jeg har som den første danske tandlæge arbejdet med Bicon-systemet, siden det blev introduceret i 2010 i Danmark. I denne video vil jeg gennemgå nogle af de protetiske muligheder, der er med Bicon-systemet. Forhåbentlig vil det give dig et indblik i, hvordan du kan benytte Bicons ultrakorte implantater til stor gavn for dig og ikke mindst dine patienter. Men i stedet for at gå direkte til de kliniske teknikker, vil jeg gerne vise jer en case foretaget af Dr. Vincent Morgan, som har sat Bicon-implantater siden 1992. På videoen ses behandlingen af en patient, som har fået restaureret overkæbefronten med Bicon-implantater 15 år tidligere. Af æstetiske grunde besluttes det at erstatte tre individuelle MK-kroner med tre nye Integrated Abutment Crowns. Lad os starte med en klinisk og radiologisk evaluering af de 15 år gamle maxillære anterior Bicon-implantater. Afmonteringen af de tre 15 år gamle individuelle MK-kroner foregår helt enkelt ved at rotere og trække på dem med en ekstraktionstang. Fiksturbrønden på de pågældende fiksturer er 2,0 mm, hvorfor tre røde aftrykstifter i titanium placeres, sammen med deres tilhørende røde plastcoatings, i fiksturbrøndene med fingertryk. Med disse kan vi tage aftryk på fiksturniveau. De tre røde plastcoatings kommer med ud i aftrykket i lukket ske, og de tre aftrykstifter fjernes og monteres i fiksturanaloger, inden de føres på plads i aftrykket og blødvævsmodellen støbes. De tre 15 år gamle MK-kroner sættes tilbage i munden og fungerer som provisorier, indtil de nye IAC'er er fremstillet. Når de nye integrerede abutment-kroner er klar, fjernes de 15 år gamle MK-kroner som før, og de nye IAC'er placeres i stedet. Denne case demonstrerer ret tydeligt den protetiske enkelhed, der er forbundet med Bicon, og ikke mindst de langsigtede radiologiske, blødvævs- og æstetiske resultater, systemet tilbyder. Bicon-fiksturen kan restaureres på adskillige måder med forskellige teknikker og abutments, så stort set alle kliniske situationer kan imødekommes. Til forankring af aftagelig protetik kan brevis abutmentet med O-ring eller locator abutmentet bruges. Til skrueretinerede aftagelige løsninger i form af kroner, broer eller bare konstruktioner kan de såkaldte fixed detachable abutments benyttes. Til teleskopiske restaureringer kan et non-shouldered abutment bruges. Til enkelttandskroner i keramik, metal, MK eller komposit og til sammenløjet kroner eller broer kan non-shouldered eller stealth-shouldered abutments eller fixed detachable abutments benyttes. Til den revolutionerende, cementfri og skrueløse Integrated Abutment Crown, IAC, kan et hvilken som helst Bicon abutment, der giver de bedste subgingivale titaniumkonturer, bruges. Typisk et non-shouldered eller stealth-shouldered abutment. Da størstedelen af Bicon-fiksturer restaureres med enkelttandskroner, som integrerede abutment-kroner eller MK-kroner, gennemgår vi teknikkerne for disse typer restaureringer først. Men vi starter med at se på aftryksmetoder og tale om, hvordan et passende abutment udvælges. Selvom aftryk direkte på abutment-niveau eller indirekte på abutment-niveau ved hjælp af aftrykscopings til abutment og abutment-analog er lødige kliniske muligheder, foretrækker de fleste tandlæger og tandteknikere at arbejde med aftryk på fiksturniveau. Dels er det nemlig en meget pålidelig teknik, og ofte er det en meget nem og økonomisk arbejdsgang, der kræver minimal stoletid og begrænser antallet af komponenter, tandlægen behøver i sit sortiment. Aftryk på fiksturniveau involverer brugen af en rød, blå eller grøn farvekodet aftrykstift i titan, en matchende plastcoping og en fiksturanalog i enten 2,0, 2,5 eller 3,0 mm platform. I denne demonstration af aftryk på fiksturniveau benyttes fire blå farvekodet aftrykstifter til 2,5 mm platform, som blot sættes fast i fiksturen med fingertryk. Før aftrykket monteres blå plastcopings på aftrykstifterne. Når fuldkæbeaftrykket fjernes,
bør aftryksstifterne blive stabilt i fiksturbrøndene, og alle plastcoatings kom med ud i aftrykket, for at aftrykket kan accepteres. Så fremt selve aftryksstifterne displaceres i forbindelse med aftrykket, bør aftrykket tages om. Den indirekte aftryksmetode på non-shouldered abutments gør brug af en blå, rød, gul, grøn eller lilla aftrykscoping, der passer til henholdsvis en 3,5, 4,0, 5,0, 6,5 og 7,5 mm abutment diameter og tilsvarende analog. I denne demonstration er det indirekte aftryk på abutment-niveau på et non-shouldered abutment monteres røde plastcopings på de fastmonterede 4,0 gange 6,5 mm non-shouldered abutments før aftrykstagning. Når aftrykket tages ud, placeres 4,0 mm aluminium non-shouldered abutment analoger i de røde plastcopings, der er kommet med ud i aftrykket, før modellen støbes ud. Den indirekte aftryksteknik i forbindelse med stealth shouldered abutments gør brug af en cremefarvet plastcoping og en messing analog med en diameter, der svarer til diameteren af et stealth shouldered abutment. I denne demonstration er den indirekte aftryksteknik på et stealth shouldered abutment placeres fire tandfarvede plastcopings på de fastmonterede 4,0 gange 3,5 mm stealth shouldered abutments før aftrykstagning. Når aftrykket fjernes, placeres 4,0 mm stealth shouldered messing analoger i de nu i aftrykket siddende plastcopings, før modellen udstøbes. Den direkte aftryksteknik på abutment-niveau gør ikke brug af nogen copings eller komponenter ud over selve abutmentet. Aftrykket her tages simpelthen, som om abutmentet var en præpareret tand. Abutmentet skal således af tandlægen præpareres hensigtsmæssigt til at kunne modtage en krone. Non-shouldered og stealth-shouldered abutments fås i mange diametre, højder og vinklinger, og for nogle abutment-typer også med forskellige længde på pælen. Før der vælges et abutment, er det vigtigt at forstå, hvordan abutments måles og beskrives. På non-shouldered abutments måles diameteren på det bredeste punkt af abutmentet, som findes ved den hemisfæriske bases øverste grænse. På non-shouldered abutments angives højden som afstanden mellem den hemisfæriske bases øverste grænse og den mest incisale og okklusale spids af abutmentet. Afstanden fra det non-shouldered abutments hemisfæriske base til fiksturkraven, når abutmentet er monteret, varierer afhængig af diameteren og længden af abutmentpælen. På 2 mm platformen er afstanden 3 mm. På 2,5 mm platformen er afstanden 2 mm. Og for de fleste på 3 mm platform er afstanden 2 mm, bortset fra de to forlængede pællængder, der fås til 5 x 6,5 mm abutmentet, og som enten har en afstand på 4 mm eller 5,5 mm fra fiksturkraven til det bredeste punkt af den hemisfæriske base. Alle non-shouldered abutments fås i vinklingen 0 og 15 grader, mens udvalgte størrelser også fås i 25 graders vinkling. Et stealth-shouldered abutment har en veldefineret lige skulder og beskrives derfor anderledes end de non-shouldered abutments. Et stealth-shouldered abutments højde måles fra den hemisfæriske bases top til toppen af fiksturen. Afstanden fra den veldefinerede lige skulder til toppen af abutmentets stub er ens for alle stealth-shouldered abutments. Stealth-shouldered abutments fås i vinklerne 0 grader og 10 grader. Ved at benytte sættets abutmentsniveaupind ned i fiksturbrønden, kan en æstetisk velegnet højde af stealth-shouldered abutments planlægges nemmere i forhold til blødvævets position allerede på aftrykstidspunktet. Markeringerne på niveaupinden indikerer afstanden 2 mm, 4 mm, 6 mm og 8 mm fra fiksturen til abutmentets skulder. Et abutment bør placeres på linje med nabotænderne og være stort nok til at understøtte blødvævet herunder papillerne, uden at presse for hårdt. For optimal æstetik
bør abutmentskulderen placeres 2 mm subgingivalt, især fascialt. Længden og bredden af abutmentets stub skal tillade tilstrækkelig plads til den nødvendige materialetykkelse af metal og keramik, når der laves MK-kronen. Hvis en fikstur er sat meget dybt, bør et stealth abutment med forlænget abutmentpæl overvejes. Alternativt kan en farvekodet guidepin med samme diameter som fiksturbrønden bruges sammen med en farvekodet sulcus reamer med diameter som det planlagte abutment til at fjerne væv, der ellers ville kunne sidde i vejen og forhindre abutmentet i at komme helt på plads. Måden, man sætter et abutment fast, svarer til måden, man sætter en integreret abutmentkrone eller IAC fast. Når det egnede abutment er udvalgt, placeres det ned i fiksturbrønden og roteres, indtil den optimale position er opnået i forhold til nabotænderne. Abutmentet fastgøres derefter ved at perkutere det på plads via et lige eller svunget skaft. Nogle vinklede abutments har en lille fordybning i sig, der gør det nemmere at overføre kraften fra perkussionen ned i fiksturbrøndens længderetning med en 2,0 mm rød sealing tip. Et abutment kan fjernes enkelt ved at rotere, eller endnu bedre ved at gribe fat om abutmentet med en ekstraktionstang og perkutere væk fra indskudsretningen. Et abutment kan fjernes og genplaceres mange gange i løbet af nogle dage eller over flere år, uden at den bakterietætte låsende taper tager skade. Brugen af en abutment-præparationsholder gør det nemt at fastholde et abutment, mens det forarbejdes ekstra oralt. I den ene ende af instrumentet er der en 3 mm brønd, og i den anden ende er der et gevind, hvor i en konverter til en 2 eller 2,5 mm platform kan fastgøres. I samme holder kan abutment-niveaupinden og målepinden til knogleudboringen monteres. En blødvævsposje på mere end 7 mm kan give anledning til lokaliseret blødvævsinfektion, som dog kan behandles med skylning af posjen. Til at forme og støtte blødvævet over fiksturen benyttes hvide healing abutments i plastik eller temporære autoklaverbare titan abutments. Den angivne diameter svarer til den bredeste omkreds af det endelige abutments hemisfæriske base. Før et midlertidigt abutment isættes, roteres med en passende sulcus reamer omkring en guidepin, der sidder i fiksturbrønden for at fjerne eventuelt væv, der måtte sidde i vejen for abutmentet. Tandlægen bør udvælge et abutment med en diameter, der er stor nok til at understøtte papillerne, uden at de udsættes for et for stort pres. Det kan være nødvendigt at modificere abutmentet for at undgå retraktioner. Et provisorisk healing abutment med tilhørende plasthætte gør det muligt at fabrikere et æstetisk og funktionelt provisorium. Et titanium-temporært abutment kan også anvendes ved isættelsen af fiksturen og fungerer som transgingivalt healing abutment, hvis behandlingen ønskes udført som one-stage indgreb. Desuden kan alle de midlertidige abutments benyttes til at forhindre tandkødet i at lukke sammen, når et permanent abutment fjernes fra implantatbrønden. For helt at undgå knækkede abutments, bør tandlægen så vidt muligt begrænse brugen af 2 mm platformen til den anteriore mandibel. Det er meget usandsynligt, at en 2,5 mm eller en 3 mm implantatpæl knækker, uanset placeringen. For at fjerne en knækket 2 mm pæl, er det afgørende at have et godt overblik. Teknikken, der anvendes, kan sammenlignes lidt med den endodontiske udrensning af en underkæbeincisiv. Længden af den knækkede pæl vil ofte passe overens med den arbejdende del af et karbidbord nummer 1557. Efter indledende udboring centralt i den knækkede pæl, bør der tages et røntgenbillede, der kan bekræfte, at udboringen sker i pælens længdeakse. Der er altid afstand fra bunden af abutmentpælen og til fiksturbrøndens bund, så det vil føles lidt som at nå til pulpekammeret, når man går igennem den knækkede pæl. Herefter benyttes et rundt bord i et nedgiringsvinkelstykke, som var man ved at fjerne loftet i et pulpekammer.
Normalt vil dette resultere i, at den knækkede pæl løsnes og kan løftes ud. Hvis fjernelsen af den knækkede pæl udføres med omhu og succes, kan fiksturen sagtens genanvendes. I nogle tilfælde med den samme superstruktur. En Integrated Abutment Crown, IAC, er en cementfri og skrueløs restaurering fremstillet ud fra et aftryk på fiksturniveau. IAC'en opbygges af komposit, der bondes direkte til titaniumsabutmentet. En teknik, der kun lader sig gøre takket være den unikke måde, Bicon-prototypen fastmonteres. Metalunderstøttelsen af en kompositkrone kan holdes betydeligt mindre end metallet, der behøves for at understøtte keramiske restaureringer. En 4x4 mm abutmentstub er som regel rigeligt stor til at understøtte det kompositmateriale, materiale, der anvendes til en IAC-krone. En af fordelene ved det er, at man så behøver et mindre udvalg af abutments i forskellige vinklinger og højder, fordi de små 4x4 mm abutments kan bruges mere eller mindre til det hele, når det gælder komposite IAC'er. De polyceramiske materialer er stærkere ved stor materialetykkelse, hvorfor det er bedst at have mindst 3 mm materialetykkelse omkring abutmentets stub. Efter tilpasning og rensning af abutmentet tilføjes lavvis lyspolymeriserende polyceramisk materiale, indtil en smuk og morfologisk korrekt kompositkrone fremstår. Som tidligere nævnt, afhænger valget af abutments af, hvilken type endelig restaurering, der skal fremstilles. Til integreret abutmentkroner er et passende abutment et, der vil tillade maksimal materialetykkelse af det polyceramiske materiale mesialt, distalt og okklusalt, mens den hemisfæriske base understøtter gengiva mest hensigtsmæssigt. Det er vigtigt, at det polyceramiske materiale ikke kommer for tæt på knoglen, da dette ofte medfører knoglesvind. Derfor er det af afgørende betydning at udvælge et abutment, der giver den største kontaktflade mellem den hemisfæriske titaniumbase og gengiva. For at give teknikeren de bedste forudsætninger for at ramme farven, er det en god idé at tage et digitalt billede, hvor nabotænderne også ses imod en sort baggrund i tilfælde, hvor teknikeren ikke har mulighed for at se patienten. Billedet kan vedhæftes en e-mail eller medsendes på en USB-nøgle. Før den endelige montering af en IAC kontrolleres okklusionen, blødvævsretraktionen og ikke mindst de approximale kontakter grundigt. Hvis der konstateres udtalt iskemi eller et stort pres på det omgivende blødvæv, kan et simpelt aflastningssnit ofte være nok til, at IAC'en kommer helt på plads, hvis der ikke også sidder hårdt væv i vejen. Hvis knoglen forhindrer korrekt placering, kan der enten modificeres ekstraoralt på IAC'en, eller anvendes en sulcus reamer med samme diameter som abutmentet. Før der justeres på approximale kontakter, er det en god idé først at prøve, om kronen blot kan roteres til en position, der giver optimale kontaktforhold. For at opnå den perfekte approximale kontakt, der ikke er så hård, at den forhindrer koldsvejsning i at finde sted, skal en tynd tandtråd kunne passere relativt uhindret igennem kontaktpunkterne. Er kontakten for stram, benyttes et gummihjul ekstraoralt eller en strip intraoralt for at aflaste. Er kontaktpunktet for åbent, kan der tilføres materiale ved at gøre den approximale flade ro, rense med alkohol og derefter bonde supplerende kompositmateriale til IAC'en, som efterfølgende lyspolymeriseres og oppoleres enten ekstra eller intraoralt. Selvom en hvilken som helst komposit kan anvendes, er det bedst at bruge det samme materiale, som kronen er lavet af. Hvis den korrekte farve ikke er tilgængelig,
er det tilrådeligt at bruge translucent farve, der kan blende ind med farven på ISC'en og nabotanden. Den endelige fastmontering af de fleste ISC'er kan opnås helt enkelt ved at lade patienten tygge sammen på en vatrulle eller en vatpind. Når der er tale om incisiver i overkæben eller andre vinklede restaureringer, bør der bruges en seating jig med termoplastisk materiale, der kan overføre perkussionskræfterne i fiksturbrøndens længdeakse. Den termoplastiske seating jig fremstilles som regel af teknikeren i et crown alignment device, der sørger for, at det termoplastiske materiale formes efter tanden parallelt med fiksturbrøndens indskudsretning. Efter fremstilling kan seating jiggen skrues ud og monteres i et lige eller svunget skaft. Hvis man er bekymret for, at et abutment til et fortandsimplantat med 2 eller 3 mm platform skal løsne sig, er det vigtigt at rense både fiksturbrønd og abutmentpal omhyggeligt med sprit eller alkohol før den endelige montering. Kontamineres overfladerne med blod eller handskepuder, kan retentionen af den låsende tæber reduceres med op til 50%. De approximale kontakter skal også kontrolleres nøje, før, under og efter at ISC'en perkuteres fast med 6 bestemte slag. Bicons Max 2,5 implantater er udviklet specielt med henblik på overkæbefortandsimplantater og hjørnetænder og giver en signifikant øget retention i sin låsende taper, således at enhver risiko for utilsigtet løsning stort set er udelukket. Grundig incisal tilpasning og kontrol af artikulationskontakter skal også udføres. Især ved enkeltstående maxillære fortandsimplantater med 2 eller 3 mm platform, og især hvis der er stor vinkling af kronen i forhold til abutmentpælen, eller hvis der mangler sufficient okklusion i sideregionerne. Siden 2,5 mm platform blev introduceret, er koldsvejsningen blevet markant mere modstandsdygtig over for utilsigtede løsninger. Derfor anbefales det ikke at perkutere protetikken for hårdt fast, når der benyttes 2,5 mm platform, før alle parter er tilfredse med protetikken, og tandlægen føler sig sikker på, at protetikken ikke skal ændres. Dette fordi det ligefrem kan være svært at bryde koldsvejsningen på 2,5 mm implantaterne på grund af den stærke retention. For at opdage eventuelle uhensigtsmæssige incisale kontakter, skal patienten simulere de kontakter, der kan opstå ved tænderskæren, og i det hele taget bør patienten opfordres til at bevæge og positionere mandiblen på alle tænkelige og utænkelige måder. Typisk findes de mest problematiske kontakter facialt på overkæbeincisiverne i forbindelse med en elongeret underkæbeincisiv eller en fortandskrone, der er for tyk facialt. En uhensigtsmæssig kraft kan i sådan et tilfælde blive udøvet på protetikken, når underkæben føres tilbage på plads fra en protruderet position. Tilpasningen, finisheringen og den mekaniske oppolering af det polyceramiske materiale eller hybridkompositten opnås nemt, når de rigtige teknikker og værktøjer anvendes. Fjern overskydende materiale med gentagne strøg med en spatel eller plastinstrument før polymerisering og benyt en ultrafin diamant til den indledende finishering. Polering går selvfølgelig gradvist mod finere og finere kornstørrelser og bør ende med en gedehårsbørste med diamantpolercreme efterfulgt af et bomuldshjul. Takket være Bicon Abutmentets 360 graders rotationsfrihed i fiksturbrønden og de fysiske egenskaber af de polyceramiske komposite materialer, opnås med IAC'en nogle helt enestående kliniske fordele, som ganske enkelt ikke lader sig gøre med andre implantatsystemer. Nogle af disse fordele er muligheden for den intraorale bonding af broer, den ukomplicerede tilpasning af eksponerede metalkanter i tilfælde af retraktioner, den intraorale lukning af åbne af proximalrum eller underokklusion, og ikke mindst den optimale oppolering af alle korrigerede flader, intra såvel som ekstraoralt. En perfekt overgang mellem det polyceramiske materiale og titaniumsbasen må endelig heller ikke glemmes.
Selv i et elektronmikroskop kan der ikke spores noget gab ved denne interface. Men alt andet lige er den største fordel for alle parter, hvor nemt det er gang på gang at opnå et æstetisk og funktionelt resultat med et minimum af stoletid, selv hvis implantatet ikke sidder helt optimalt. Bicon har bevist dette siden 1985. De følgende eksempler viser, hvordan nogle meget frustrerende og uønskværdige kliniske situationer kan løses tilfredsstillende for alle parter. En uæstetisk metalkant, der er kommet til syne cervikalt, kan nemt rettes ved at fjerne IAC'en med en ekstraktionstang og præparere i abutmentet cervikalt, så der kan lægge supplerende kompositmateriale på. Efter oppolering isættes IAC'en igen. På samme måde kan uæstetiske marginale gengiveforløb rettes med gengivefarvet komposit. I tilfældet her bruges patientens omgivende blødvæv til at konturere det supplerende hybridkompositmateriale, før det polymeriseres og oppoleres. Hvis et approximalrum ikke kan lukkes ved blot at dreje IAC'en i en anden position, kan IAC'en fjernes helt ved at gribe om den med en tang og perkutere væk fra indskudsretningen på tangens skaft. De interproximale områder, der skal udbygges, gøres ro og renses med alkohol, før der appliceres adhesiv. Polyceramisk eller hybridkompositmateriale lægges derefter på, og IAC'en sættes på plads, før der polymeriseres. I den korrekte position justeres og polymeriseres. IAC'en fjernes så og finisheres og oppoleres, før den sættes endeligt på plads igen. Restaureringer kan have siddet i årevis i en given position og bidhøjde, og stadig kan der suppleres med komposit okklusalt, hvis man ønsker at øge den vertikale dimension. Som følge af den bakterietætte og cementfri IAC-restaurering, kan selv uheldigt positionerede fiksturer restaureres relativt enkelt og alligevel med succes. Og ligeledes kan uheldigt restaurerede fiksturer nemt få udskiftet prolytikken til mere æstetiske løsninger. Intraoralt bondede, faste kompositbroer er endnu et revolutionerende koncept, som kun lader sig gøre med Bicon. Og ligesom IAC'en, giver det patienten og tandlægen enorme fordele gennem reduceret stoletid og omkostninger. Med denne metode er vi ude over de frustrationer, der følger med at opnå passiv fedt af metalstellet i brokonstruktioner. Efter kontrol af æstetik og funktionelle tilpasninger af de individuelle IAC'er med ekstensionsled, forberedes deres tilstødende approximalflader til at få bondet upolymeriseret komposit til sig uden for munden. Med upolymeriseret materiale føres IAC-bropillerne nu på plads, og overskud fjernes før der polymeriseres, og de to halvdele låser sig fast og kan oppoleres. I det usandsynlige tilfælde, at forbindelsen skulle knække, kan bondingproceduren nemt gentages og eventuelt forstærkes med minimalt besvær og stoletid. MK-restaureringer har længe været meget populære og bredt anvendt. Takket være Bicons 360-graders rotationsfrihed af abutmentet, kan kroner både cementeres intra- og ekstraoralt på en non-shouldered eller stealth-shouldered abutment base. Alternativt kan et fixed detachable abutment anvendes, hvis man gerne vil have en skrueretineret løsning. De fleste tandlæger foretrækker at benytte sig af aftryk på fiksturniveau, også når der skal fremstilles MK-prolytik, fordi det er en enkel procedure, der kræver minimal stoletid. Men man kan også montere et abutment, præparere det og tage aftryk direkte, som var det en naturlig tand. Alternativt kan det indirekte abutment-aftryk benyttes, hvor en plastcoping til enten et non-shouldered eller et stealth-shouldered abutment tages ud i aftrykket. Denne metode gør det muligt for tandlægen selv at vælge sit foretrukne abutment,
men den kræver, at tandlægen ligger inde med et pænt udvalg af abutments at vælge imellem, og i den indirekte aftryksmetode kan abutmentet ikke tilpasses. Cementeringen af en MK-krone på et Bicon abutment kan foretages fuldstændig efter samme princip som en almindelig kronecementering. Men på grund af Bicon abutmentets 360-graders rotationsfrihed, eksisterer der også en genial alternativ mulighed for ekstraoral cementering, som helt eliminerer risikoen for at efterlade et cementoverskud subgingivalt. En problemstilling, der normalt giver anledning til frustrationer og ofte medfører knoglesvind over tid. I vores første eksempel af en MK-kronen udvælges et 6,5 mm non-shouldered abutment, som indstilles og fastmonteres i fiksturbrønden, før det perkuteres fast med nogle beslutsomme slag i indskudsretningen. 6,5 mm abutmentet er valgt, fordi det understøtter de gingivale omgivelser, uden at disse lider overlast. Efter fastmonteringen af abutmentet sættes en modificeret grøn plasthætte eller plastcoping ned over abutmentet, og der tages aftryk i lukket ske. En 6,5 mm grøn abutment-analog positioneres korrekt i den i aftrykket siddende plasthætte, før modellen udstøbes. Med minimal cement cementeres MK-kronen på konventionel vis. Der kontrolleres med største omhu, at der ikke er efterladt overskydende cement subgingivalt, da dette med stor sikkerhed vil medføre knoglesvind på sigt. I vores andet eksempel cementeres kronen efter indprøvning og tilpasning ekstraoralt på abutmentet. Efter alt cementoverskuddet er fjernet og poleret væk, fastmonteres krone og abutment derefter som en samlet enhed ned i fiksturbrønden og perkuteres på plads. Alternativt kan man blot bede patienten om at bide sammen på en vatrulle eller en vatpind. Efter et aftryk på fiksturniveau og fremstillingen af en støbt guldkrone på et non-shouldered abutment, indprøves og godkendes det præparerede abutment med tilhørende krone i fiksturen, før det cementeres ekstraoralt og perkuteres eller okkluderes fast på plads. De protetiske teknikker, der anvendes til cementerede brokonstruktioner og sammenkoblede restaureringer, er i bund og grund de samme, der gør sig gældende på naturlige tænder. I modsætning til tænder giver Bicon abutmentets 360-graders rotationsfrihed imidlertid tandlægen en række kliniske fordele, som ikke findes med andre implantatsystemer og heller ikke i det naturlige tandsæt. En af fordelene er muligheden for at bruge det færdige protetiske arbejde til at orientere bropillernes position i fiksturbrøndene. På den måde opnås et passivt fedt og en restaurering, der sidder entydigt. I vores første eksempel ser vi på isættelsen af en flerledet MK-bro til underkæben. Der startes med et aftryk på fiksturniveau med 3 mm grønne aftryksstifter og deres tilhørende grønne plastcoatings. På grund af Bicon abutmentets 360-graders rotationsfrihed, kan den endelige bro i sig selv fungere som overførselsskinne eller transfer guide til at positionere abutmentsene rigtigt i fiksturbrøndene. Abutmentet i hjørnetandsområdet placeres først i broen og føres på plads i fiksturen, ved at broens mesiale del placeres korrekt i forhold til den distale del af lateralen. Så fjernes broen, og abutmentet perkuteres på plads. Broen genindsættes, og positionen kontrolleres.
Abutmentet i molarregionen sættes derefter i broen, og broen føres på plads, så abutmentet bliver anbragt i korrekt position. Broen fjernes, og abutmentet perkuteres på plads. Broen kontrolleres igen klinisk og radiologisk før den endelige cementering. En anden fordel ved Bicon abutmentets 360 graders rotationsfrihed er muligheden for intraoralt at bonde flere kroner eller brullede sammen, hvorved hele problematikken omkring passiv fedt bypasses. I det her eksempel fremstilles en treledet bro ud fra distalfladen af et hjørnetands ekstensionsled, og mesialfladen er en premolar i overkæben. Efter hver IAC-bropille er blevet indprøvet og tilpasset omhyggeligt, som beskrevet tidligere, renses kontaktfladerne med alkohol eller sprit, og adhesiv appliceres. Upolymeriseret komposit lægges på kontaktfladen, og de to dele føres sammen i munden. Før polymeriseringen fjernes overskuddet, og vaselinen smøres på, før der lyspolymeriseres. I vores andet eksempel bondes en laboratoriefremstillet pontic simpelthen fast til to eksisterende IAC'er. Kontaktfladerne gøres ro, renses og adhesiv, appliceres og polymeriseres. Det samme gøres ved pontikkens kontaktflader, før upolymeriseret komposit lægges imellem de eksisterende IAC'er og pontikken, som introduceres. Når den ønskede position er opnået, fjernes overskuddet, der lægges et låg iltinhiberende gel og lyspolymeriseres. Teleskopiske eller konuskonstruktioner kan være et glimrende alternativ til omfattende behandlinger med knoglegrafts, som ofte behøves, når meget atrofiske alveoler behandles. Selvom det er en aftagelig løsning, giver det patienten samme stabilitet og fornemmelse som fast protetik. Metoden er særlig god, når der er behov for maksimal læbestøtte. Tre fiksturer bilateralt giver den optimale støtte for denne type restaureringer, men mindre kan også fungere. Lige eller vinklede non-shouldered eller stealth-shouldered abutments med 360 graders rotationsfrihed gør det ikke bare nemmere at fabrikere denne type protetik, men giver også mulighed for fremragende æstetik af konuskonstruktionen, fordi abutmentet i sig selv kan fungere som den primære krone og således give mere plads til andre æstetiske overvejelser. I dette eksempel, hvor en teleskopprotese installeres, startes med en registrering af okklusionen, før fiksturerne afdækkes. Det vil komme os til gode, når den endelige protese skal fremstilles. Efter fiksturerne er blevet afdækket, tages aftryk på fiksturniveau med 2 mm røde aftryksstifter, som placeres i fiksturbrøndene med fingertryk sammen med deres tilhørende røde plastcoatings. Plastcoatingerne følger med ud i aftrykket i lukket ske. Det er afgørende, at selve aftryksstifterne bliver siddende i fiksturerne, for at aftrykket kan accepteres. Efter kontrollen fjernes aftryksstifterne, og på disse monteres 2 mm røde fiksturanaloger, og stifterne føres på plads i deres aftrykscoatings, før modellen udstøbes. Velegnede abutments udvælges derefter og fræses parallelt med deres 2 grader konvergerende 3 mm lange retentionstapers, før der fremstilles 6 individuelle copings med tilhørende hesteskoformet metalramme. En gul overførselsskinne i akryl fremstilles over de fræsede abutments, så de individuelle abutments kan positioneres nemt og korrekt i munden. Efter installationen af de tilfræsede abutments, tages endnu et sammenbid, før de 6 individuelle metalcopings
og deres tilhørende metalramme sammenkobles med akryl og fjernes som én enhed i et fuldkæbeaftryk. De tilfræsede abutments fjernes så fra fiksturerne igen og monteres i røde 2 mm fiksturanaloger, før de placeres i aftrykket i deres respektive metalcopings i fuldkæbeaftrykket, der skal danne grundlag for den endelige modeludstøbning. På den endelige model fremstilles en ny rebaseret seating jig og den endelige teleskopprotese. De tilfræsede abutments tages slutteligt fra modellen og placeres i munden ved hjælp af den nye seating jig eller overførselsskinnen og perkuteres fast i rette position i fiksturerne før isætning og tilpasning af den endelige teleskopiske protese. Selvom barekonstruktionen er en populær protetisk løsning, bør økonomiske overvejelser i relation til materiale og teknikomkostninger samt stoletid altid indgå i behandlingsplanlægningen, sammenholdt med de mere beskedne omkostninger, der kan være forbundet med intraoralt bondede IAC-bruger. Ikke desto mindre kan løsningen være den eneste rigtige, når der er behov for maksimal læbestøtte. I vores første eksempel afdækkes tre fiksturer med 2 mm platform i underkæben, og i disse placeres tre 15 grader vinklede fixed detachable abutments med deres tilhørende 5 mm lange hex-coping-skruer. Abutmentsene roteres indtil der opnås parallelisering af de tre coping-skruer. Når paralleliteten er accepteret, perkuteres abutmentsene på plads i fiksturbrøndene. Coping-skruerne fjernes, og tre titanium transfer copings monteres på de fixed detachable abutments med 10 mm lange coping-skruer. Adgangen til skruerne beskyttes med lidt vat, og transfercopingsene sammenføjes med hård akryl for at give acceptabel stabilitet, når aftrykket efterfølgende tages ud i åben ske. Når aftryksmaterialet er afbundet, skrues de 10 mm lange copingskruer ud, og fuldkæbeaftrykket fjernes. Tre titanium abutment analoger fastgøres til de i aftrykket siddende titanium transfer copings, inden modellen udstøbes. Okklusionen registreres på konventionel vis. Når en tilfredsstillende voksopstilling er opnået, scannes voksopstillingen og modellen med laser, så en CAD-CAM fabrikering af en titaniumbar og akrylprotese kan sættes i værk. Den fræsede bare fæstnes til de tre fixed detachable abutments med tre hex-retentionsskruer, og protesen udleveres til patienten. I vores andet eksempel tages aftryk af fire 2,5 mm fiksturer på fiksturniveau ved hjælp af fire blå 2,5 mm aftryksstifter og deres tilhørende plastcopings i lukket ske. Efter fjernelse af de fire aftryksstifter placeres hvide plastik healing abutments i fiksturbrøndene for at opnå en pæn gingival kontur til patientens næste besøg. Efter en kort indhelingsperiode fjernes de hvide healing abutments igen, og der placeres i stedet fire guidepinde, så der kan udvælges nogle passende fixed detachable abutments. Med en abutment niveaupind afgøres, hvilken abutment højde der vil være velegnet. De valgte abutments med tilhørende skruer placeres i fiksturerne, før de perkuteres på plads. Transfer copings monteres på disse ganske som før og tages ud i åben ske aftryk. Med hård akryl fixeres transfer copingsene, så disse stabiliseres ordentligt under aftrykstagning og modeludstøbning.
En dækskrue beskytter gevindet i de fixed detachable abutments, mens okklusionen registreres på konventionel vis. Laboratoriefræsningen af baren og fremstillingen af protesen er ellers magen til det første eksempel med de tre underkæbeimplantater. Den fræsede bare fastgøres til implantaternes fixed detachable abutments med fire hækskruer, og protesen udleveres til patienten. Den implantatforankrede og gingivalt understøttede protese er nok den mest kosteffektive implantatbehandling af den tandløse patient. Fire maxillære og to mandibulære implantater er det ideelle antal implantater i de fleste af disse cases. Hvis formålet er at fjerne ganedækket, anbefales fire implantater. Men det kan også i nogle tilfælde lade sig gøre at lave implantatforankrede proteser på bare et mandibulært eller to til tre maxillære implantater med succes. Fremstillingen af implantatforankrede proteser på klinikken eller laboratoriet er relativt let tilgængelig, men for at resultatet bliver optimalt, er det vigtigt at være omhyggelig med visse afgørende elementer i behandlingen, så protesen ikke ender med at blive implantatunderstøttet i stedet for implantatforankret og gingivalt understøttet. Hvis protesen ender med at være implantatunderstøttet, vil det som oftest medføre knoglesvind omkring implantatet og siden implantatsvigt. Takket være Bicon abutmentets 360 graders rotationsfrihed, er det relativt nemt at opnå en parallel position af abutments, selvom fiksturen ikke nødvendigvis er parallelle. Udvælgelsen af passende vinklede abutments fremmes ved brugen af røde, blå eller grønne farvekodede guidepinde, som passer til 2, 2,5 og 3 mm fiksturbrønden respektivt. Guidepindene giver et godt indtryk af fiksturbrøndens indskudsretninger, og gør det på den baggrund muligt at udvælge lige eller 15 grader vinklede abutments. I vores eksempel her med en implantat forankret protese på to brevis abutments, begyndes med en registrering af de allerede eksisterende proteser, før fiksturerne afdækkes. Efter afdækning placeres 2 mm guidepinde i fiksturbrøndene, så nogle velegnede abutments kan udvælges. Der tages stilling til vinkling og position af den hemisfæriske base, som skal være i kontakt med den alveolære mukosa. Når parallelitet er opnået ved rotationsjustering, perkuteres abutmentsene fast. Et stykke kofferdam placeres over de fastmonterede brevis abutments, så overskydende akryl forhindres i at løbe ned og fastgøre protesen til abutmentsene. Som en ekstra sikkerhed kan vaseline sprøjtes ind under kofferdammen. Let viskøs akryl appliceres derefter til de monterede brevis hunddele og ind i den gavmildt aflastede protese. Protesen sættes på plads ved hjælp af den indledende bidregistrering. Patienten instrueres i at bide, mens akrylen hærder. Til sidst fjernes protesen igen, og overskydende akryl fræses væk, og protesen oppoleres. Hvis der ikke er tilstrækkelig retention af protesen efterfølgende, eller O-ringene slides bemærkelsesværdigt hurtigt, kan der have forekommet en displacering af hunddelen som følge af en for viskøs akryl. I det tilfælde bør hunddelene fjernes igen og anbringes korrekt aksialt på brevis abutmentets handdel og på ny indlejres i protesen. Vores eksempel med en implantat forankret protese på to locator abutments begynder med en registrering af fiksturbrøndens dybde med en abutment-niveaupind, så abutments med velegnet højde kan udvælges. Når dette er gjort, placeres locator-abutmentsene og hvide blockout-ringen monteres for at forhindre utilsigtet indløb af akryl under hunddelen. Hunddelene monteres og bemales med en sort tusch, som kan markere positionen på den allerede eksisterende protese. Protesen aflastes gavmildt med en akrylfræser,
så der er rigelig plads til hunddelene. Efter grundig kontrol og verificering af, at der er tilstrækkelig plads til hunddelene i protesen, appliceres akryl i protesens udfræsede område og omkring hunddelene i munden. Protesen isættes så, og patienten instrueres i at bide sammen og holde et fast sammenbid, mens akrylen hærder. Et core tool benyttes til at erstatte den sorte installationshætte med et velegnet retentionselement, før protesen finisheres og oppoleres. Som en erfaren kliniker ved, er der ofte flere måder at opnå et klinisk tilfredsstillende resultat på. De metoder, vi har set i denne videogennemgang, er nogle af de velafprøvede og dokumenterede metoder til at restaurere Bikon-implantater på. Forhåbentlig vil det give dig noget inspiration til, hvordan du kan opnå den optimale behandling af dine patienter. Tak fordi du tog dig tid til at se med.